Deres kongelige højhed, var det et inspirerende besøg? Det var meget spændende. Jeg har faktisk hørt i flere år om Too Good To Go, og det er rigtig godt initiativ, og jeg er altså meget glad for at høre, at der er flere og flere ansvarlige mennesker, som bekæmper madspil. Prinsesse Marie har gjort kampen mod madspil til en af sine mærkesager. Derfor var hun også til stede på Frederiksberg i dag, da den populære app mod madspil, Too Good To Go, åbnede deres første fysiske butik. Prinsessen afslørede, at hun sagtens kendte Too Good To Go i forvejen, da de unge mennesker hjemme i huset, prins Nikolaj og prins Felix, havde lært hende at bruge den. Hvor kender de Too Good To Go-appen fra? Vi har 4 børn, så de unge, de bruger Too Good To Go. Ja, ja. Ja, for det. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.